Jeg føler, hver gang jeg laver et værk, så er det et helt nyt værk. Der er ligesom ikke den her serie. Det ligner aldrig hinanden, så jeg vil altid bare have et åbent sind og ikke binde mig til et udtryk. Jeg har også i mange år tænkt, at hver gang jeg har lavet et værk, så var jeg sådan, det var det sidste værk. Nu kan jeg har ikke flere idéer. Nu har jeg slet ikke flere idéer. Det må være det sidste. Jeg er billedkunstner og musiker, og jeg laver begge dele, og for det meste så smelter det ligesom også sammen. Jeg finder stor inspiration i ligesom musik og kompositioner, men også mest af alt, hvordan det ligesom kan fremstå skulpturelt og som billedkunst. Mange af mine værker føler jeg jo selv at ligesom referere sig til min egen nostalgi. Det er jo en sindssygt stærk følelse, og hvis jeg kan få ligesom nogen til at føle det samme med jer, så føler jeg ligesom, at jeg er lang. Til afgangsudstillingen har jeg ligesom anskaffet mig 3 kirkebænke, som skal hænges op til udstillingen, så publikum ligesom sådan kan få nogle forskellige sider af dem. De kan danne nogle forskellige perspektiver og former, men det skal også virke som om, at publikum ligesom er sådan nede under bænkene, som ligesom trækker på en reference til 1700-tallet, hvor når børn blev ligesom tvunget med i kirke, så gemte de sig under bænkene for ligesom at lege. Kirken for mig er jo ikke, det er jo ikke et troende sted. Jeg er ikke religiøs, men for mig er det ligesom sådan et sted, som jeg ligesom føler er vigtigt at have i en hverdag, som kan ligesom skabe det her mødested, eller sådan det her sociale samlingspunkt. Så den har ligesom sådan sindssygt mange styrker, og den har en eller anden åbenhed, trods ligesom at være troende eller ej, som jeg også ligesom synes er en styrke, måske også som jeg synes er noget, som ligesom halter i samfundet på en eller anden måde. Jeg arbejder måske ikke med skulpturer på sådan en klassisk måde. Jeg er meget optaget af ligesom fundne materialer og readymates, og tager udgangspunkt i ligesom sådan i objekter, som ligesom sådan præger min hverdag eller præger samfundet. Jeg tror ligesom processen starter meget i ligesom at opdage ting og undre sig over ting. Det bliver altid et objekt, jeg finder for ligesom at sådan skrue på funktionen af det, for ligesom at give det en ny funktion, men hvor man ligesom stadig tydeligt er sådan her, hey, det er jo det her, jeg godt kender, men hvorfor fungerer det på den her måde nu så? Jeg har sådan en stor trang til at købe det, og jeg bliver så sindssygt bange for, at det bliver solgt, fordi hvis det bliver solgt, så føler jeg, at jeg har mistet verdens bedste idé, eller mit bedste værk nogensinde. Så jeg ender altid med at bruge alle mine penge på at købe det, og få min far til at hente det sammen med mig i en eller anden kæmpe trailer. Og så lægger jeg ligesom ind med det, så starter der ligesom et arbejde for mig, hvor jeg bliver nødt til at ligesom finde ud af, hvornår at det bliver et værk, og hvornår det stadig ligesom bare er en ting. Hvorefter jeg ligesom lærer så meget omkring det her objekt, så jeg bliver nødt til at fjerne så mange ting som overhovedet muligt, for ligesom at sidde tilbage med ligesom et værk, jeg ligesom har skruet så lidt på, at jeg får betydning for værket helt frem, og hvor jeg føler, at man ikke kan være i tvivl overhovedet, eller jeg ikke kan være i tvivl overhovedet, og hvor jeg ikke skal ligesom gemme det bag en masse ting. Jeg tror ligesom alle mine værker ligesom starter med ligesom at skabe sådan en grundig forvirring, men stadig en interesse for at blive ved værket, fordi de kender objektet eller materialet. Mit største ønske er jo ligesom, at sådan, folk bliver nødt til at vende tilbage til det, fordi at de ligesom ikke var færdige med det, eller de bliver nødt til at se det igen.